Hvad får dig til at stå her? Først og fremmest for, jeg er socialist, og det medfører i vores historiske epoke, at man også er imod imperialisme. Og jeg betragter de krige, som Vesten fører rundt omkring i verden, med USA i spidsen, som imperialistiske krige. Krige, som udnytter befolkningerne. Og det er sådan tit er kaldt den tredje verden. Men nu står du her, Ja, og hvad tror du effekten er af det? vores gruppe alene gør selvfølgelig ikke nogen effekt, hvis der ikke er mange andre grupper, der arbejder i samme retning. Og i mange lande. Har I venner, der følger samme aktivitetsform? Ikke nøjagtigt sammen til det er i Danmark enestående, at man står det samme sted og demonstrerer her for Christiansborg i så lang tid. Og du har været med i samtlige 9 år. Ja, Hvor mange var I til at starte med? ja, vi har været oppe på at være en 100 stykker, eller godt 100 af gangen. Men der har været forskellige flere hundrede igennem i kortere og længere tid. Og I står her hver dag? Alle ugens 7 dage? Vi har stået her alle ugen 7 dage i samtlige 3.436 dage siden Danmark trådte ind i krigen i Afghanistan.